spurgt dig om en masse uger og das. Jeg må høre slet lidt efter. Hører du slet lidt af det? Hører du mig slet ikke? Er råbt det vildt da? Nej, jeg kunne slet ikke forstå. Du lyver helt vildt da. Jeg tror, jeg sov. Tror du sov? Ja. Ja, hvorfor lige så der lagt grøn op over top? Det var jeg da. Står der ikke i what pickes der da? Hvor står der ret pæt? Det ved jeg ikke, det tror jeg lige, der står der. Tror du ikke det? Godt nok for svineri. Det står der ret pikkes. Pickers, du fandt det for noget? Det er navn med navn. Pæk. Pickers? Porretter, siger jeg da. Seriøst, hørte du ikke, hvad jeg sagde på hvad? Jo. Åh, det er fandme godt, for jeg var helt rundt i halsen af rådet det. Jeg så var død af grin. Sådan næsten. 30 år i støj af rig. Kan du se, hvad der står? Nej. Til Anja Kystbyhus. Med et hjerte over E. Nej, sådan et da. Ja. Den er køen. Jeg prøver at købe. Skal du se noget sjovt? Det er min niece. Hun er sjov. Luca. Går det højt helt? Det er Barbie-sko. Det gjorde ikke særlig ondt. Hvad kan du skrive?